Jeg blev vaccineret med det som lille, eller inficeret med det som lille, fordi min far var politisk aktiv. Og derfor så fulgte jeg med i de politiske debatter, og var også med til mange valgmøder, og deltog ved stemmeafgivningen og stemmeoptællingen, og blev nysgerrig efter, hvad det var for noget. Så er jeg glad for at diskutere, både i skolen og udenfor. Og jeg havde et hjem, hvor der var meget politisk aktivitet, diskussion. I 1978, i forbindelse med, at jeg var i gang med min uddannelse til lærer, meldte jeg mig ind i SF. Og så kom jeg her til Vester Skærninge i 1980. Og kort tid efter var der kommunalvalg i 1981. Og af forskellige grunde så blev jeg opstillet som kandidat og valgt i 1981. Og har så været aktiv lige siden. Man gør altid en forskel, når man er en del af noget og er aktiv i det. Sådan enkeltstående resultater, hvor man lige kan gå ind og pege på, det er min fortjeneste. De er svære, men man skal jo lytte til, hvad andre siger. Man skal selv bidrage, og på den måde er man med til at flytte nogle forhold for borgerne. Aktuelt har jeg været med til i løbet af det sidste år at arbejde for, at al energirenovering bliver forankret hos lokale håndværkere og lokale rådgivere. At vi her i det her område, der hedder 5762 postnummeret, har en energitjeneste, der går ud og rådgiver boligejere om, hvordan de kan energirenovere deres bygninger, og på den måde være med til at skaffe arbejdspladser, nedsætte CO2-udledningen og mindske udgifterne for borgerne. Jeg synes, vi er rigtig godt på vej. Noget af det, vi mangler, er flere uddannelsespladser, aktivitetssteder, hvor de unge kan mødes under friere former. Der mangler også, at vi fortsat er en attraktiv bosætningskommune. Folk kan lide at komme og slå sig af, fordi de har rigtig meget at byde på i naturen, i aktiviteterne i fritidslivet. Og der har vi nogle udfordringer i forhold til at styrke kulturelle idrætsliv, så man føler, det er et attraktivt sted at bosætte sig. Det, der er vigtigt for en kommune, det er, at de beboere, der bor der, de sender nogle positive signaler. De føler sig godt tilpas, de føler, at det som kommunen skal stille til rådighed, det er en god kvalitet, og at man er tilfreds med det samspil, som er mellem borgere og politikere, og kan få lov til at give udtryk for, hvad man mener, og også bliver hørt. Og man ved fra undersøgelser, hvis vi kender folk, der bor der og er positive, så kommer der andre til. Vi har et rigtig spændende projekt i gang med at skabe nye arbejdspladser, hvor det er små enkeltmandsvirksomheder, der går sammen i klynger, i netværk, og på den måde hjælper hinanden. Vi har et projekt, der hedder Fremtidsværkstedet. Der er en underafdeling, der hedder Boost Sydfyn. Så nogle af jer måske har hørt om det, det er berømte Ganger og Vesterop. Det var et indslag, som egentlig blev brugt på en af de her konferencer. Og det handler om, at nogle af de ting, som vi i Svendborg er rigtig dygtige til inden for erhvervslivet, det er at skabe innovative projekter, hvor folk udvikler idéer og er med til at gøre det skal vi på alle måder styrke, fordi det er vækstpotentiale på den lange bane. Det er de jobs, vi skal leve af i fremtiden.